Velkommen til Naturnørd. Sidste gang, der var jeg nede på Stedding Strand, nede ved Esbjerg, for at ringe med en lommevige. Super fedt. Men jeg nævnte også for jer, at jeg har faktisk været om på den anden side af jorden i 3 ugers tid, om på Bali. Og sådan som vejret er i dag, det er sådan lidt noget slud og sne og kulde. Så har jeg altså lige lyst til at drømme mig tilbage til Bali. Derfor, i denne her afsnit af Naturnørd, der skal vi lige kigge på nogle af de optagelser, jeg tog dernede. Jeg tog ikke alt for meget, men alligevel, jeg tog lidt forskellige dyr, jeg så dernede. Det skal jeg lige kigge med på. Og så vil jeg godt lige, mens I kigger, så prøv lige at skrive i kommentarfeltet, hvor har jeres fedeste rejse gået hen, hvor I har haft de bedste naturoplevelser. Bare lige for, at jeg kan få en god idé, hvor jeg skal rejse hen næste gang, at man nu har samlet penge sammen til det. Men håber, I kigger med på en lille særudgave af Naturnørd, hvor vi er på Bali. Mit navn er Jonas, jeg er naturvejleder, og her kan du følge min hverdag i naturen. Hver dag forsøger jeg at blive en lille smule klogere. Ønsker du også det, så følg med her. Velkommen til Naturnørd. Som sagt, jeg tog til Bali, og noget af det fedeste, jeg oplevede dernede, det var, at vi var ude en tidlig morgen med båd, da solen stod op, og så var vi ude for at skulle se på delfiner. Der var mange, og vi kom tæt på dem. Og her er lige nogle af de bedste optagelser, jeg fik. I skal tænke på, det hele jeg laver, det er jo kun taget med min telefon. Så, men vi så rigtig mange delfiner, og det er så fedt, når de springer. Og vi var også heldige at se en del, ja, der var godt spring, en del ungdyr imellem dem. Helt små unger, som kun var under en meter. Jamen, det var så fedt. Og for jer, som ikke har oplevet det før, kommer I stedet hen, hvor der er delfiner. I skal ud og opleve det. Delfinerne, de kom helt hen til os og var meget nysgerrige. Det var så godt. Vildt fedt. Og man siger, nu har vi godt ikke delfiner herhjemme ret tit, men vi har jo marsvin, som jo også er en tandhval, som minder meget om dem. Så dem skulle I tage og gå og kigge. Dem kan man jo se rigtig godt over i Naturpark Lillebælt. Så der var en lille unge, der lige var på springen der. Altså, jeg har optaget rigtig lang tid med de delfiner, men det slutter lige om lidt, fordi jamen, så længe skal vi heller ikke kigge på dem, men de er nu ellers bare fede. Og så lige for at springe over noget helt andet, så var jeg også inde i nogle templer, hvor der var de her. En masse, det må være køjkarper, som der var nogle små drenge, som stod og fodrede med noget brød. Og så samlede de sig alle sammen i en stor flok her. Det var jeg simpelthen nødt til lige at få evig. Jeg synes, de var sindssygt flotte. Og så en dag, da jeg gik ud i lavt vand på stranden, så kom den her fætter lige pludselig forbi. Det hedder vist en banded sea snake, som skulle være rimelig giftig. Men de har så lille en mund, at de kan ikke rigtig bide os mennesker. Udover det, under vand, så var de her fede søpindsvin af en eller anden form for art. Og en lille bitte fisk. Der var rigtig mange flotte ting under overfladen. Også en rigtig flot stor eremitkrebs af en art her. Lidt kønnere end dem, vi har herhjemme. Der var rigtig mange eremitkrebs dernede. Og så var der de her meget underlige. Jamen, det er jo ikke en sandorm eller en børstorm, men en eller anden form for. Ja, det ved jeg ikke. Hvis nogen af jer kender det her mærkelige dyr, som jeg synes var ret fedt, så må jeg da godt lige sige, hvad det er for en. Fordi jeg kendte den ikke, og de var i alle mulige farver. Så var der dem her. Jeg ved ikke, om I kender, hvis I går på stranden, i hvert fald på vestkysten over i Jylland, så er der mange, så ser man slangestjerner. Det ligner lidt en søstjerne. Det her, det er også en slangestjerne af en eller anden art. Og de var også over det hele dernede på bunden. Rigtig fedt. Endnu en af de her mærkelige orme tingester, der var på bunden. Ej, de var noget. Jeg er glad for, at de ikke var større. Ja, så var der selvfølgelig alle de små fisk. De er helt store fisk, og de er rigtig flotte fisk. Og også små hajer. Dem så vi ude på dybere vand. Der kunne jeg altså ikke lige filme. Det her har jeg filmet, mens der var lavvand, hvor jeg gik ude på vaden og filmede ned. Endnu en af de her mærkelige pølser her, der kravlede rundt derude. De var i alle farver. Både den røde, og så var det også sådan en hvid og sort en som den her. Ej, jeg synes, de var flotte. Og jeg kunne selvfølgelig heller ikke dybe mig. Nogle ting skulle jeg lige op i hænderne. Prøv bare at se den her flotte snegl. Sindssygt flot. De er bare fede. Og når ja, så kom der denne her, lige pludselig, en mega blå søstjerne. Hvad sker der lige for det? Ej, dem gad jeg godt, vi havde herhjemme. Og når ja, så kom der også lige denne her. Den var kun omkring en 10-15 cm. En eller anden mærkelig snegl på havets bund. Og så kig lige i midten her. Der er godt nok bitte små eremitkrebs over det hele, men prøv at se lige midt i billedet. Der kommer noget frem lige om lidt. Den bruger lang tid på at få. Prøv at se der, nu kommer den frem. Der. En muræne, tror jeg det hedder, ja. Den var inde i den her klump koral her, og den stak lige hovedet frem en gang imellem. Helt omringet af alle mulige små eremitkrebs. Vildt fed.
Ej, jeg synes, den var vildt flot. Den brugte jeg rigtig lang tid på at stå og kigge på. Og ja, endnu en fisk selvfølgelig. Og så fandt jeg også lige den her. Den skulle lige samles op. Skal vi se, om den så ud ligesom vores egen. Det gjorde den ikke helt. Men dog alligevel. Den havde bare meget små klør. Nå, vi er hurtigt videre. Har en ordentlig stak i keramitkrabs af alle mulige små forskellige slags. De var simpelthen over det hele på bunden dernede. Og når ja, væk fra havet og op til poolen ved hotellerne, der var der en del varaner, som kravlede rundt, og dem forsøgte jeg selvfølgelig også at komme tæt på. Den her, der var ved at kravle op på væggen, da jeg kom for tæt på den. Men lige her om lidt, der forsvandt alle menneskerne lige pludselig fra poolen. Altså ud over mig, jeg sprang i. Fordi lige pludselig, det kommer her, så var der altså en varan i poolen. Og alle andre smuttede op, som sagt, men mig hurtigt i, og skyndte mig at svømme over med den ene hånd over vandet. Jeg nåede bare ikke helt hen, til den kommer der. Der kom lige en varan. Igen, den erkender ikke arten, så hvis nogen er rigtig gode i indonesiske varaner, så må I godt lige skrive et artsnavn til mig. Men den kom lige op der. Super fede dyr. Den måde, de går sådan fra side til side, ligesom de store nilvaraner. Eller komodovaraner hedder det. Ej, de er vildt fede. Kæmpe hale også. Og så prøvede jeg selvfølgelig også at kigge på nogle af de sommerfugle, der var dernede. Men de var rigtig svære at fange. De fløj jo rundt hele tiden. Men jeg forsøgte da lidt. Man kan se, at den sidder og får noget nektar der, noget sukker med sin snabel. Der var en rigtig flot blå en, den kommer her. Den var fuldstændig umulig at filme. Men flot, det var den i hvert fald. Jeg kunne bare ikke få den skudt ordentligt. Og ja, de her små geckoer, de var overalt. Om det så er toilet, restauranter, overalt var de. Og ja, så kommer lige lidt billede her. Der var selvfølgelig nogle store landsnegle, både nogle hvide og nogle almindelige nogen. Og om natten, der var man ude og kigge på, ja, Tusse 6 har en flot gul hen. Og så var der 1000 ben i alverdens farver. Og som sagt, da jeg var på stranden, som I kan se her, jeg samlede lidt snegle og muslinger. Og det her, det er kun en brøkdel af, hvad jeg fandt dernede. Jeg kunne ikke lade være. Og så til sidst, så var vi selvfølgelig lige inde og kigge på nogle aber. Og her var en abe, som synes jeg så noget så mærkeligt ud. Den grinede helt vildt af mig. Eller også gabte den bare. Det var alt, hvad jeg lige ville vise for Bali af. Jeg håber, I synes, det var okay, og er lige en enkelt gang smuttet langt væk. Men næste gang i Naturnørd, der er vi tilbage i Danmark igen. Hvad det lige handler om, det ved jeg ikke. Jeg har ikke planlagt noget endnu, men det kan være, der dukker et eller andet sindssygt spændende op i naturen. Who knows? Det kan være, jeg skal ud og ringe med et eller andet mega fed stor fugl. Det kan også være, der strander en val. Jeg ved det ikke. Det må vi se. Men tak fordi I kigger med, og fordi I er så gode til at dele og like og kommentere, og det sætter jeg meget stor pris på, så runder vi faktisk snart 3.000 følgere af Naturnørden, og det synes jeg bare er fedt. Så endelig fortsæt med det, og så ses vi næste fredag. Hej!